Okay, det her må jeg indrømme. Der var ikke nogen, der havde bedt om det. Men nu er det her. Ultimate Epic Battle Simulator. DOS. Vi er klar. Vi havde stor glæde af etteren for 5 år siden. Og nu er der en toer. Vi er alfa version 01. Det betyder, at vi er meget, meget early alpha. Så det bliver nok endnu sindssygere senere. Men til at starte med, klikker vi start. Så der er en kampagne, man ikke kan klikke på. Og så er der en sandbox. Vi havde nok klikket på sandboxen alligevel, skal du se. Se, hvad vi har med os. Vi har Mount Olympus. Egyptisk by. Vi har byen Troy. Vi har Highlands. Og vi har Desert Dunes. Jeg føler, vi starter Desert Dunes, gør vi ikke? Sådan et åbent land. Nej, det gør vi ikke. Det gør jeg ved med mig. Do not place units close to edge of map. These maps are huge. Watch how far your armies are apart. Okay. Okay, de er ret store. Holy moly. Hvad er det hernede? Er det min hær? Det er lige den der. Det kan jeg ikke. Men jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan det fungerer nu. Så lige nu har vi nogle fodsfolk. Vi skal måske lige have nogle flere teams her. Skal vi lige have... Vi laver 2 teams. Så nu er de blå. De er også med dig her. Så der, den her vej. Jeg vil, lige nu vil jeg bare se. Er der 100.000 i hver? Så lige nu er der 200.000 på scenen her. Og lad os lige se, hvad har vi her? Det skal så Ancient Greece, Spartaner eller Perser. Battle Dogs! Battle Dogs! Det skal vi have. Vi skal have Battle Dogs. 100.000 Battle Dogs, så ved jeg, man er klar. Det vil jeg gerne se, hvordan kommer til at se ud. Okay. Okay, jeg er hype. Jeg er hype for mit Battle Dogs nu. Woo! Jeg er hyped. Jeg er klar. Jeg er klar, mand. Velkommen to the fray. Press K to start battle. Okay, lad os lige se. Hvem har vi hernede? Det er min middelalderfodfolk. Ikke også? De er cool. De er klar. Der har vi dem. Min Battle Dogs. 100.000 Battle Dogs. Den lille hjælper os. Kommer til at kæmpe mod. Oh god, de kommer til at være langt væk, gør de ikke? Romerne fra Romeriet. Hvor så er der mange, der er 100.000. Og herover der er også 100.000. 200.000 romerske soldater. Jeg tror ikke, der på noget tidspunkt har fandtes så mange romerske soldater. Altså, jeg har mine penge lige nu på romerne. Det var bare til. Press K. Okay, I er ikke bange for noget, hva'? I løber bare. I er ligeglade. I er godt af den bare. Jeg vil spare lidt på kræfterne. I skal løbe ret langt. Okay, hvordan klarer min battle dog så? Okay, hvordan processer jeg en battle dog? Yeah! Okay, proceed to battle cry. Så er vi i gang. Okay. We're in it now. Jeg har 0 kills med min battle dog. Men det kommer til at gå så godt der. Okay, vi flanker dem. Alle sammen følger efter mig. Kan I se fjerne derovre? Fjerne betyder, at vi vinder. Alle fjerne der betyder, at det her er en sejr in the making. Yay! Battle dog! Battle dog! Tag den! Battle dog! Ja! Fik ham! Battle dog, you go, man! Det her kommer til at tage så lang tid, det helt vildt. Ingen skub deromme bagved, I skal nok alle sammen komme frem. Prøv at tænke at stå forrest der, det der mega nederen. Hvad er chancen for at overleve ved at stå forrest her? Det kan godt være, du dræber de første 30, men hvad så? De bliver bare ved med at komme. Oh my god, hvor er det sindssygt det her. Hvor er det sindssygt. Og mine battle dogs, gør de overhovedet noget? Lad os prøve at se. Team 2 har dræbt 16.000, men det er battle dogsene, det tæller ikke. Vi har dræbt 2.500. Så ja, vi vinder ikke lige nu. Okay, jeg har fundet ud af, at der er noget, der hedder God Powers. Jeg kan lave en oversvømmelse blandt romerne. Jeg ser det der. You shall not pass. You shall not pass. Hvad har vi mere? Vi har shotgun smite. Yeah, tag den. Jeg hjælper. I'm helping. Hvis battle dogsene skal vinde, ikke også? Så har vi brug for en kæmpe, kæmpe oversvømmelse. Vi skal have en stor oversvømmelse her. Stor. Sådan. Here we go, man. Here we go. Okay, den går lidt ud over mig selv nu. Den går lidt ud over mig selv, den der. Dør de dem hernede? Så løber de bare videre henover dem. You got this. We got this, bros. We got this. Og så er det ikke så fedt at være om bagved alligevel, hva'? Hej, jeg gør bare ikke noget som helst for dem her. De flanker. De flanker helt vildt. Men hvis de vil flanke, så må de banke sig igennem denne her kæmpe store
fyld oversvømmelse. Yeah! Og hvor er Nora nu, hva'? Hvor er Nora nu, hva'? Jeg er nødt til at hjælpe dem. Jeg hjælper dem. Jeg ved ikke, om jeg hjælper lige dem der står der, men jeg hjælper nogle af dem. Alle sammen gennem vandet! Jeg flanker dem, gør! Ja! Følg efter mig, alle sammen! Hjælp! Hvad er det? Og så løber vi ned imellem dem her. Hvad vi gør? Okay, så hvis jeg bare dræber alle dem her, så har vi en chance. Jeg giver aldrig op! Jeg er død. Skulle de aldrig have gjort, for det var Nora, det der. Det der var Nora. Nu får jeg lige en kæmpe stor flot. Yeah. Yeah, så kan I lære det. Jeg kan lære det, mand. Det der, det er en stor oversvømmelse. Det er bare til en stor oversvømmelse. Stor oversvømmelse. Prøv at se det der. Det er nederen, hva'? Det er nederen. Og hvis I prøver at slippe væk, så shotgunner vi dem. I skal ikke slippe væk fra vandet. Altså uanset hvor stor en oversvømmelse jeg laver, så kommer vi aldrig nogensinde til at gøre et indhug i dem her. Jeg kan gøre det her hele dagen. Det hjælper ikke. Og fedt at være bag os, hva'? Nederen. Det jeg siger, det er ikke et rart sted at være for os. Det er ikke et dejligt sted at være. Kom, vi bryder igennem her. It's a breakthrough. Vi bryder igennem her. Genial. Og jeg skyder dem bagfra, så er de ikke der skjolde. Føler lidt, vi er ved at blive over enden her i den ene flanke. Altså, jeg er med på, at de her bliver ved med at vende om, og så holde dem stangen herovre. Men denne her røde flod her, den antyder lidt, at det ikke er lykkedes så godt indtil videre. Hvordan, tag den. Åh nej, nu får de våde tæer! Nu får de våde fødder, det er ikke godt. Føler lidt, at vi midt i ørkenen her bare kunne lave en stor sø. Altså, så kan romerne kan jo ikke bunde sig, hva'? Oh crap. Romerne er brudt igennem her. Jeg har på for eksempel min sø, der har skabt balladen. Det eneste, vi har tilbage nu, det er min battle dogs. Jeg har masser af battle dogs tilbage. Hernede til gengæld, der er vi ved at lave en helt ny sø. Vi har brug for en sø her, fordi hvis vi laver en stor sø her, så kan vi holde hele den der her tilbage. Så kan de ikke krydse her, vel? Så kan de ikke krydse her. That's what we need, man. That's what we want. Nu kan de ikke komme over. Genial! Så de giver op. De har givet op her, mand. De flygter! Hørte det? I klarer den! I skal bare holde ud lidt endnu! Og de er færdige. De er døde alle sammen nu. De prøver at bryde igennem. Der skal bare være dybere. Åh, vandet er forsvundet også nu. Hvem har drukket alt vandet? En heroisk and er nødt til at finde på en plan. Vi er nødt til at finde en måde at vinde på, selvom der kun er 30.000 tilbage af os. Faktisk kun 25. Og over 175.000 onde romere. Vi er nødt til at komme op med en plan. Og planen indebærer et atomvåben. Hvis vi finder et atomvåben, så kan vi gøre det. Så det du skal. Du skal ud, og så skal du finde et atomvåben. Hvad de ikke ved, er, at det her vand er vores rette... Åh, nej! Du skal bare ud i vandet. Så er du godt. De kan ikke svømme. Du kan svømme. Please sig, du kan svømme. Han kan ikke svømme! Den kunne ikke svømme! Hvad er det for en dum and, der ikke kan svømme? En and, der ikke kan svømme! Så taber vi da helt sikkert. Okay, jeg kan godt se, at vi har balladen. Holy Jesus Christ, hvor er der mange, mand. Alle dem, der bevæger sig, det er dem, der lever. Prøv at se det der! Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det tegner ikke så godt for de sidste herovre. Men jeg tænker, vi har brug for lidt regn. Og det skal de selvfølgelig få. Værsgo. Der er lidt vand til jer der. Jeg er ikke sikker på, at det hjælper. Men nu er det der, ikke også? Oh no, de er ved at blive encircled nu. De er ved at blive fuldstændig omringet. Det vi har brug for nu, det er, at Frodo smider ringen i vulkanen. Så dør de alle sammen. Hvis ikke Frodo får smidt... Hvor er vulkanen overhovedet? Vulkanen, ikke også? Hvis ikke Frodo får smidt ringen i vulkanen nu, så er de færdige. Og cirklen er fuldendt. Nu er der ingen vej ud. They will take our lives, but they will not take our freedom. Okay. Der løb du så bare ind i det hele der. Det var smart. Hvis jeg bare står i busken her, så finder de mig aldrig. Jeg ønsker, jeg havde en battledog, jeg kunne gemme mig med, men jeg tror, battledogsen er gone. Jeg vil bare sige, battledogsen klarede sig dårligere, end jeg havde håbet på. Han har ryggen til, så nu! Nej! Det er slut. 100.000 battledogs. 100.000 middelalderfolk. Gone. Team 2, Roman Soldier 1. Ja, tak, mand. Men prøv at se, hvor mange de er.
Du ser, hvor mange de er. Det er jo fuldstændig horribelt, det her. Det er det arbejde, min balledoks har gjort. Fedt. Og jeg prøver at finde ud af, hvor der er kommet nye enheder hen. Og under World War II, der er i hvert fald kommet nogle kampvogne. Det husker jeg ikke, der var sidst. Vi skal have 50 kampvogne, andet sindssygt. Ikke også spil? Vi angriber pyramiderne, ikke også? Det er det, vi skal. Vi skal angribe pyramiderne med nogle kampvogne. Nej, det er mine kampvogne, og de har så brug for nogen til ligesom at hjælpe dem, ikke også? De skal også være på Team 1, goddammit. American Assault Soldiers, dem har vi brug for 1000 af. Nu skal vi have, nu slapper vi lidt mere af, ikke også? Slapper lidt mere af nu. Og så skal vi have tyske soldater. Hvad har vi her? Vi har German Soldiers. Det er så Team 2. Det er Team 2, ikke også? Dem har 5000 af. De skal beskytte pyramiderne. Jeg ved ikke hvorfor, men de beskytter altså lige pyramiderne, ikke også? De skal have nogen til at hjælpe sig. De skal have nogen til at hjælpe sig. Jeg ved ikke hvad. De får Archers fuld auto. Dem får de 500 af. Værsgo. Så kan det med mig ikke gå galt nu. Velkommen til det antikke Egypten, hvor tyskerne lige nu skal forsvare deres pyramider, tror jeg, mod de onde amerikanere af en eller anden grund. Vi har nogle flotte tyskere. Det er så godt. Og så har vi også nogle fuld auto bueskytter. Hvad det så end er. Til at indtage pyramiderne har vi 1000 specialtropper fra det amerikanske, den amerikanske her. Og så har vi 50 Sherman kampvogn. Og hvis ikke de kan... Okay, der er så et bjerg i vejen, der kan godt se det problem. Det synes jeg ikke, der var på kortet, okay vel. Så der er 5000 tyske soldater mod 1000 amerikanske. Jeg havde lidt regnet med, at kampvognene ville gøre en stor forskel. Men hvis der ikke er noget line of sight, så kommer det nok ikke til at gøre nogen forskel. Med mindre. Yeah, alt sammen med mig. Everybody on me, man. Hør. Okay, de er battle nu, de er battle nu. Hvis ikke kampvognene kommer... Sådan! Dammit! Jeg rammer zero! Hvordan går... Jeg er nødt til at støtte mine amerikanske soldater her. There we go! Jeg føler lidt, at hvis jeg kunne køre og skyde samtidig, så ville det her se et anderledes ud. Det ser ikke så godt ud for mine amerikanske styrker her. Men min britiske Sherman-kampvogn... De kommer til at gøre forskel. Det kan jeg mærke. Okay. Så de bliver så røde kampvognene, når de er ved at tage skade, eller? Hvordan går det med min fuld autobusskytter? Gør de overhovedet noget? De gør så ingenting. Okay, fint nok. Jeg har stadig en lille sej gruppe amerikanske soldater tilbage her. Jeg tror, vi er nødt til at redde en af dem. Jeg tror, vi er nødt til at redde ham her. Hvis vi kan fjerne dem her, så kan vi flanke dem. Sådan, så kan vi flanke dem. Fremad, fremad, slå løs. Afsted. Bare kralde over, alle de døde. Åh, de skyder. Lots and lots of bullets. Vi flanker dem, gør vi. Vi flanker dem. Jeg har brug for et sted, jeg kan være i dækning. Jeg tror, vi gør det. Jeg tror, vi gør det. Jeg tror, min kampvogn gør det hele her. Godt det der, godt det der. Godt det der. Hvis du kommer i dækning bag sådan en sten hernede, ikke også? Så er vi good. Min kampvogn gør det. Au! Au, jeg blev skudt lige i benet. Løb. Du skal bare løbe. Jeg har dræbt 9. For freedom! So good! Jeg har fundet deres kaptajn! Han ligger bare her og slapper af! Skal vi push dem? America! Yeah! Der er stadig nogen tilbage, de gemmer sig derinde! Der løber en der! Har vi gjort det? Sidst! Han har gjort det! 9 kills! Han har jo rent Chuck Norris ham her! Lad os lige prøve at se de der fuld auto bueskytter! Oh my god, de skyder mange pile! Altså, jeg er også fuld auto, men Jesus Christ, mand! Jeg er ikke sikker på, at vi kan vinde det her. Tag lige den her i hvert fald. Au, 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 au. Au, okay, de her buskytter, de er jo sindssyge. Prøv at se det der. Au, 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 au. Sådan der. Oh my god! Hvad skal jeg da? Hej, giv mig lige en Sherman mere. Åh, nej! Nej! Hvis jeg har haft line of sight her, ikke, så har vi vundet for længe siden. Prøv at se det der! Nej, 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 er vi misset? Kom nu, skyd igen, skyd igen. Jeg er død. Holy moly, de vinder jo de her. Nej, de der dumme busker, der vandt det hele. Hvor er de sindssyge. Okay, vi kører kampen igen med en ændring. De her Shermans er Sherman full autos. Jeg har allerede fået 4 kills. Hvad skød jeg på? Ja. Shermans full auto, here we go. Pænt nederen artilleri fra fjenden det her. Jeg går ud fra, at jeg rammer noget derom, for der sker i hvert fald noget, hva'? Hvordan kom du der? Okay, er det mig, I skyder på? Prøv lige at passe på, mand. Er det tysker, der flyver der?
Det er tyskerne, der flyver der. Ah, nej. Okay. Full auto Shermans. Easy win. Jeg sætter dig dernede. Godt være, at vi mistede en Sherman. Men de mistede ham af med nogle busker, der kan jeg godt løbe for. Og så alligevel. Hvordan er I alle sammen ved at være døde der med? Kan jeg bare holde den inden for evigt, den her? Er der nogen, der kan se nogle busker, der er stadig at leve? Der. Ses. Derovre. Der er jo ikke go. Der var en del der. Det er én buskud, der gør det der! What the crap? Var det én buskud, der var sådan noget? Okay. Full out to Shermans for the win. Hvordan ser det ud herovre? Mistede jeg alle mine... Ah, se, de overlevede. De klarede den. Så er det hjem, og så er det der med medaljer. Ham der, han skal have en medalje, mand. Åh, oh, så var bare slagtet i en eller anden tyr. Altså, jeg synes, vi mangler dem der, vi havde... Nej, Heroes. Der er Action Man. Action Man er ny. Okay, okay, så det vi gør nu. Vi har en lille gruppe herinde på 3 Action Man. Så vi er samme hold som til at starte med. Det er ikke Full Auto Shermans mere. Det er regulære Shermans. Skruer dem her ned til 400, tror jeg. Dem her ned til 4000. Og så skal vi se, om de her 3 Action Mans kan gøre forskellen. Alt er godt ud. All is good. Så jeg har gemt dem herinde. Det er Keanu Reeves. Er det Action Man? Så de står til at hold, så jeg bare kunne tage den. Og så kan vi åbenbart ikke komme igennem her. Vi kan åbenbart ikke komme igennem der. Det er sådan en lille streg regning der. You go, boys. Yeah, look at me. Look. Så er vi med i gang. Jeg er spændt på, om vi kan overleve en pilregn her. Høj, G-Squad, hvor kom I fra? Holy Jesus Christ, man. Ah! Jeg vil bare gerne gemme mig bag noget af det her. Yeah, Action Man, I'm a hero. Hvordan? Sikkert der er godt ramme skin. Au! Jeg føler lidt, de der kampvogne har brug for at hjælpe mig noget mere. Haha, tag den her. Woo! Tag den her. Hvad vil det gøre? Hvordan der? Yeah, Keanu for the win. Okay, okay. Men bare fordi vi får fjernet de her, så betyder det ikke, at vi har vundet. Vi skal stadig gøre det af med rigtig mange full auto buskytter. Har jeg dræbt 729? Har ham her dræbt 729? Ej, det må være totalt, ikke også? Det er totalt. Okay, vi skal fremad mod de buskytter. Jeg vil ikke gå. Er det fuld af... Nej! Gem dig bag træet, Okay, man kan så ikke gemme sig bag træet. Man... Åh, no, Keanu! No! Man kan ikke gemme sig bag træet. Det er lidt en streg regning. Vi har en Action Man tilbage. Planen er at gå bagerst. Og så se, hvad der sker. Vi har en mission, drenge. Og det er at få de buskytter nu. Lige så snart I ser regnen af pile, så duk jer. For der kommer mange. Det er ikke bare én pile. Der kommer mange pile af. Pile der. Keep running. Just keep running. Jeg skal bare blive ved med at løbe sidelands her. Det er genialt. Kommer vi op på dem nu jo. Yeah! Ah, løb. Vi gør det! Han gør det! Jeg skal bare blive ved med at dodge deres pile, mand! Jeg kan love dig for, at Keanu har tænkt sig at gøre det lige nu! De aner ikke, hvad der rammer dem, mand! Keanu er sej! Keanu Reeves! Hvad vil de gøre? Ah, nej! Okay. Skal løbe. No! Så er jeg altså brug for, at de folk, jeg har tilbage, de kan gøre det af med dem her. Har jeg noget? Jeg har kun kampvogn tilbage. Nej. Hvorfor tror jeg ikke, vi vinder? Et godt skud lige solar plexus der, så har vi den. Den var god, den der. Flere af dem. Skyd. Nej, I har ikke råd til at miste dit skud. Okay, jeg overtager den her. Crap. Okay, vi har ikke råd til at miste det skud. We gotta go, man. Nej. Okay, vi fik nogen. Det er ikke slut endnu. Nej. Der er to bros tilbage.
Hvor er det håbløst. Hvis du kan lide den her video, så kan du vise dig supernemt ved at smide det like. Lige ned under og husk også at smide en kommentar, så bliver jeg så glad. Uanset hvad, håber jeg bare, at vi ses i den næste video.